Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Nu skal jeg guide jer igennem, hvordan man syr søde små pludebukser til drenge og piger, babyer, toddlers og lidt større. Og det er simpelthen de her helt enkle bukser. Mønstret vi bruger, det er den her fra Onion. Den går herfra fra 2 til 10 år, men findes også til helt små babystørrelser. Umiddelbart er mønstret enkelt i sig selv, men jeg har lavet nogle små tiltag, som gør det endnu nemmere. Faktisk også, hvis man er pige og er 10 år og gerne vil sy sine egne bukser, så kan du også sagtens være med til det. Prøv en gang at se her. Jeg har tegnet mønstret op her. Det består af et bagstyk og et forstyk. Det her stof, jeg har valgt, er sådan noget blød, dobbelt lidt kviltet og med nogle fine heste på. Og egentlig er det lidt synd at skære de mønstre over. Så derfor har jeg valgt, at jeg klipper simpelthen buksen uden sidesøm. Så jeg samler mønstret på stoffet her og lægger dem her kant til kant. Der bliver et lille slip heroppe i toppen. Der bliver lidt mere hvide i toppen af buksen. Men det er ikke noget, der giver en helt forkert pasform. Det er i forvejen pluderbukser. Sådan der. Og så klipper jeg min buks med en centimeter rundt i kanterne her. Og her har man selvfølgelig muligheden for at bruge et sømometer og tegne sin sømmerum op med kridt, så det er nemt at følge. Her for neden lægger jeg også en centimeter til, fordi der skal vi have en smart ribkant på. Sådan der, og en centimeter rundt her i skridtsømmen. Og oppe i toppen, der lægger jeg så lige 2 cm til her, fordi vi skal have elastik op i toppen. Så det skal være ombukket. Sådan der. Så er buksen klippet, så vi altså har en del til det ene ben og en del til det andet ben. Og det jeg lige forbereder, det er lige et lille hak, som vi skal bruge, når vi skal sy elastik i og når vi skal sy rib i. Så jeg lægger dem lige, så de flugter hernede i bunden. Og så klipper jeg et lille hak her. Og et lille hak, det er sådan en halv centimeters størrelse. Sådan her. Det må selvfølgelig ikke komme ind og komme over den centimeter, som vi har lagt til i sømmerum. Og det samme herop. Samler jeg dem her, og så får markeret det, som egentlig var vores sidesøm. Og det er nogen, vi får gavn af, når vi skal sy elastikken på, og når vi skal sy ribben på. Sådan der. Og så er vi klar til at sy sammen. Her har jeg valgt at sy sammen på overlockeren med 4-trådet overlock. Det kan også sagtens foregå på en symaskine med en lige udstikning og en tristing zigzag. Eller en overlock søm på symaskinen, afhængig af, hvordan stoffet er. Men her bliver det på overlockeren. Og først starter jeg med at sy skridtsømmene sammen. Så jeg har de 2 stykker her og lægger dem ret mod ret. Og så skal jeg sy det sving her, og jeg skal sy det sving her, som er på forbuksen. Så blev skridtsømmen syet sammen her på overlockeren, og jeg tager nummer 2 skridtsøm, som er på forstykket her. Sådan her. Så er vi faktisk allerede klar til at sy vores elastik på. Jeg har forberedt min elastik ved lige at sy den sammen med en zigzag her, så jeg har en rund ring. Og så skal jeg have markeret
fjerdedelene. Så jeg folder lige her, hvor jeg har min zigzag. Og så markerer jeg her. Det bliver midt for. Og så lægger jeg stregen på min zigzag. Og så får jeg min sidesømme. Og endelig brug kridt til at markere med. Ikke noget med at sætte knappenål i, fordi det er jo en katastrofe, hvis overlockeren syr i knappenålene. Der hvor min zigzag er, vil jeg gerne have placeret på bagsømmen. Og bagsømmen er den med det store sving her. Så elastikken nedover her. Og det er altså ligesom sådan to ringe, de skal kunne være inde i hinanden. I skal sådan lige tage fat og se, at man har ligesom buksen inde i ringen af elastikken. Og så kører jeg og lader overlocken skære stoffet, men prøver at styre min elastik, så jeg ikke skærer i elastikken. Det går ikke helt galt, hvis man lige tager en lille snip, men det skal helst undgås. Og lige så snart jeg har fat i elastikken her, så skal jeg ind og have fat i min markering. Og vi har vores hak, vi klippede fra start. De to tager jeg fat i, og jeg tager fat her bag ved trykfoden. Og så strækker jeg ud og kører overlocken lige op ad elastikkanten her. Hen til næste markering. Så har vi markeringen for midt for, og den skal være her ved vores sammensyning af midt for. Og igen markeringen til hakket. Og så er vi ved at være rundt. Sådan. Nu har vi vores elastik syet rundt i taljen. Rynkerne er lige fordelt. Og afslutningsvis skal vi forbi symaskinen. Men nu går vi lige i gang med ribkanterne. Så er jeg klar til lige at klippe ribkanter. Og jeg har her sådan en færdigproduceret rib. I en flot farve, der matcher godt. Og jeg har klippet dem cirka 18 cm. Det er sådan lidt efter, hvor løs eller stram man vil have fodribben. Det her var jo en størrelse 4 år. Og så skal vi også have lavet en markering på vores rib. Så jeg folder den her. Og så får vi lige lavet en pink streg her, så vi kan se, at den skal passe med vores hak. Sådan der. Så er vi klar til at sy rib på. Og fordi man måske er nybegynder, jamen så er det faktisk nemmest at sy ribben på, mens vi har et åbent ben her. Og her er det faktisk også nogle ret vige bukser, så vi skal stramme ribben meget ud. I tilfælde her, hvor vi syr på en overlocker, så kan vi faktisk få overlockeren til at hjælpe os med at holde alt det her stof ind. Differentialen, som sidder her, den sætter jeg helt op på 2,0. Det betyder, at transportøren tager rigtig meget stof med ind under. Og det hjælper os til at holde denne her vidde til ribkanten. Så jeg lægger ribkanten på her ret mod ret. Starter lige op med at sy, lige indtil nålene har fat i stoffet. Og så skal jeg have min markering her og hen til hakket. Og I kan godt se, at der er faktisk rigtig meget stof her. Igen er det vigtigt, at jeg har fat i stoffet her bag ved trykfoden, så jeg ikke bare trækker det ud af maskinen. Og så trækker jeg denne her ud, så jeg kan få mit stof til at passe. Og maskinen hjælper mig altså med at holde det her rynk inde til ribkanten. Og så fik vi altså ribben rynket ind, faktisk i et snuptag. Så er der lige et ben mere. Så fik vi rynket ribberne til, og nu skal vi have syet vores skridtsøm hele vejen tværs her henover. Jeg sætter lige min differentiale tilbage til normalen her på omkring 1, og så syer vi sammen her i ribben.
Og jeg starter med at hæfte min overlock ved at starte modsat, så jeg kører faktisk ud af sømmen her med det samme. Og så stopper jeg med nålene lige ud over kanten. Der. Løfter trykfoden. Trækker lige så stille baglæns. Vender rundt her, så vi kan stoppe op helt ude i kanten igen. På den måde får vi ikke de der træls overlocksnøvser ude i kanten af stoffen. Hvis I har fået lidt for lang tråd ud, kan I lige stramme op her på tråden. Sådan der. Og så kører vi hele vejen over til den anden ribkant over i den anden side. Her kommer vi hen over skridtsømmene. Og så ned mod den sidste rib her. Og så ned og stoppe igen med nålene lige ud over kanten. Løft trykfoden, træk tilbage, vend, skub ind under igen, sænk trykfoden, stram tråden op. På den måde får vi hæftet vores overlock, så vi ikke får snøften til at hænge nede i enden her. Sådan der, så fik vi syet vores skridtsøm, og nu mangler vi bare lige at stikke vores elastik i kanten. Og der skal vi simpelthen bukke elastikken rundt. Vip den ned sådan her, og så kører jeg med almindelig ligeudsyning i den nederste kant af påsyningen af elastikken. Jeg har valgt ligeudsyning og bukker elastikken ned, og så kører vi i kanten af vores påsyningskant af elastikken. Stadigvæk har jeg den ene hånd bag ved trykfoden og den anden hånd foran, for at få det flow, at jeg ikke bare trækker maskinens eller trækker stoffet ud af maskinen. Så er vi klar til at sy hele vejen rundt. Og jeg syr de her små sekvenser, tager fat på ny, vipper rundt foran maskinen, foran trykfoden og bag ved trykfoden. Så når vi rundt og har syet elastikken på. Og vupti, så har vi lavet et par små søde bukser. Det er altså til at have med at gøre, uanset om du har overlocker eller bare har symaskine, så er det faktisk ikke særlig svært at lave små søde bukser, eller lidt større, hvis du selv skal i gang med at sy. Så sådan kommer du i mål med nogle gode projekter. Rigtig god fornøjelse.